Jeg står med et enkelt hår fra en chimpanse, for hjælp af sådan et lille hår kan jeg faktisk finde ud af, hvor konfiskerede chimpanser stammer fra. Der bliver færre og færre chimpanser år efter år på grund af en Det er mange milliarder, der bliver handlet for hvert år. De bliver handlet for deres kød, så bushmeat, men også til kæledyr. Selvom de er søde, når de er helt små, så bliver de altså voldsomt stærke i løbet af meget få år. Og de egner sig slet ikke til at være kæledyr. I halvdelen af dem, kan man sige. Det er nogen, som bliver konfiskeret, for eksempel i en lufthavn, men de kommer uden noget skilt på, der står, hvor det er, de kom fra. vi vil rigtig gerne have, at de kommer ud i den natur, som de blev taget fra. Fra. Det er sådan så hårdt, det indeholder DNA, og det DNA, det skal vi have ud af den, så det er, at vi kan kigge på DNA-koden. Vi har været i gang med et omfattende arbejde, hvor vi har samlet en masse prøver ind i Afrika, fra Guinea i vest til Uganda i øst. Og dermed så kan vi bruge informationen i den genetiske kode, og så identificere, hvor det er, at kommer fra. Grunden til, at det er vigtigt, at chimpanserne kommer ud det rigtige sted, det er, at der kan være lokale tilpasninger, både i forhold til miljø, i forhold til sygdomme og andet som gør, at vi er bedre egnet til at leve præcis det sted. Så det er super vigtigt at sende dem tilbage til det område, og nær det område, hvor det er, de kommer fra.